Det er helt pæk stille vandet. Ja. Så der er ikke nogen vindsurfer der, så har du ikke set det mange gange? Ja, den plejer gerne at surfe der. Ja, det skal jeg. Ja. Ja, det er dem, jeg mener, ja. Ja, ja, lige præcis. Det er nærmest hoppe over dæmningen. Ja, det er lige før. Rigtig vind er der. Ja, det kan da godt. Ja. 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 Nå, jamen, jeg hopper lige ud, så er det. Ja, dem kan jeg huske, jeg har haft med i hundredvis af gange de to dage, mens vi kørte derovre og sådan, så ja. Ja, det er. Ja. Ja, så var der også dengang nogle ældre mennesker, men de er væk uden tvivl, så. Det er mange år siden, vi kørte over med vores busser, så. Til venstre, der boede smeden jo, det der, ja. Så er det. Ja, nå, ja. Smeden. Ja. Ja.
Fordi vi fik jo post fra alle røde fyr. Hvad har der været inde i det lille hus der? Det kan jeg ikke huske. Ja, nej, hvad det er det? Ja, det kan tænkes. Ja, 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 ja. Det er højst sandsynligt. Det var jo før folk, før vi fik ja, ja, alt det der. Jamen, det kan jeg huske som en dreng inde i øjet. Jeg har hentet ind i boksen, som vi sagde, hentet rungen frostbare. Ja. Ja. Og det var der, købmanden var. Den gang, mand. Vejen tilbage, og så, hvad gør du så? Så kører du over Gylling igen, og så bare direkte til Højre, ikke? Ja, jamen så har. Ja, det er sjovt nok herovre, alle hus og gårde, de ligger på en side, næsten alle sammen sådan. Ja, ja, ja. Af en vis størrelse. Ja, ja. Vi havde en chauffør gennem mange år, det her Richard, ja, Janne, som kørte fast på Horsensruten. Han boede derude af mod den der vej fra købmanden, der går ned mod vandet. Ja. Og den der garage hen ved købmanden over på den anden side, hvis den er der stadigvæk, der havde han sin bus stående i gamle dage. Okay. Ja, ja, men altså før jeg overhovedet begyndte, men ja, han kørte med ham i mange år, han kørte så fast Horsensruten. Så jo. Ja. Det var ja, han havde en åbenbart hjem, men altså det er så helt tilbage i 50'erne og 60'erne, hvor han havde det. Men vi havde sådan frem til først i 80'erne, der var Horsensruten og de andre ruter adskilt. Ja. Jeg selv kørte en del fast på Horsensruten, så kørte man aldrig nogensinde andre ruter end den. Ja. Men så efterhånden, så blev det hele fuldstændig blandet sådan, så nord om dagen, der kører man alt i en stor færgevælling. Ja. Jo, det er sådan set også det rareste, sådan. Det er mest vej. Ja, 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 det hele sådan. Ja. Jo. Men altså selv man kørte fast Horsensruten, så skulle vi jo kunne køre alle de andre ruter også. Men de gamle Horsens chauffører, ja, de kunne måske nok, men jeg er ikke sikker på, at de sådan lige umiddelbart skulle køre kystrute for eksempel og så og noget. Så. Men det skulle vi så også, det var nyere chauffører denne gang. Jeg har været ansat til HHJ. Har du? Men det var ikke så buschauffør, det var som lastbilschauffør. Nå, okay. Kørte pakke ud fra Biby station. Ja, det har jeg også gjort en overgang. Ja, ja. Ja, ja. Okay, nå ja. Ja. Jeg kørte deres lastbiler cirka fra begyndelsen af 72, og så indtil jeg skiftede over til at køre busserne i maj 73. Da jeg kørte ud både fra Højer af og en del fra Viby af. Hvad er der mig, der sover efter dig? Ja, det ved man ikke. Det kan da godt være. Ja, ja. Ja, det kan da godt være. For, jamen, så kørte jeg en kort tid for DSB-busser, fordi jeg kunne ikke komme ind til Højrebanen lige dengang. Der manglede ikke nogen, men det var ikke andet nogle få måneder. Så skiftede jeg over til Højrebanen, fordi så var man fri for at skulle til at køre på arbejde, du ved, bil og sådan. Ja, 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 ja. Hvad? Jeg kører ud fra Skanderborg, men jeg prøvede i Nordslet. Nå, okay, ja, ja. Jeg vil hellere køre Skanderborg end ind i Aarhus. Ja, ja. Nå, da du kørte på 107'eren? Ja, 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 ja. Det er også en, der har en masse passagerer. Aarhus, Skanderborg og Gud, tænker jeg. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Og
planmæssig forsinkelse nærmest. Ja, ja. Ja, ja. Jamen, alene, jeg synes nu om der er en torsdag, fredag, eftermiddag, det er jo fandme ikke til at komme ind på rutebilstationen. Nej. Så tager man, jamen altså, man er jo samtidig et kvarter forsinket den. Ja. Der, så, ja, på grund af biler, en masse ting. Det må også have. Så tror jeg, at jeg kørte til at bygge det om på banegården der. Ja, ja. Det var også det, jeg gjorde mig. Ja, ja. Men jeg synes det blev værre den gang de fik brun skalleri der. Det, ja, så blev det rigtig slemt. Det er der stadigvæk det gamle træ der, ja. Kan jeg huske sådan. Det skulle man sådan lige tænke sig lidt over, hvis det var glat sådan. Ja. Må have været nogen 100 år gammel nu? Ja. Det der vige til højre, der var købmandsforretning gennem mange år. Ja, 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 der har været, ja, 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 jeg kan da huske for mig tilbage midt i 60'erne, der var jeg chauffør medhjælper i et frugtfirma, der var den slagterforretning, der også så galt. Ja. Og to købmænd i Gammel Ørting har du været jo for eksempel det der, ja, når vi kører fra Bilsbæk området der, jo. Nå, nu kan jeg lige så godt tage det sidste, nu kan jeg se, der er 4 minutter tilbage på bunden, så kan jeg lige så godt tage det. Så er det. Ja, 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 men nu har jeg også fået alt det, ja. Jeg skulle have, jo.
Har vi nogle passagerer med nu? Det har vi ikke, vel? Nej. Okay, så... så. Støvet. Ja, det er sgu lige mig. Jeg synes bare lige på. Min erindringsbog, det må jeg nok